I det krigshærgede land Yemen er der nu frygt for endnu en stor koleraepidemi. I den seneste uge har bomber ødelagt et centralt vandværk og en lagerhal med ting, der skal bruges for at skaffe rent drikkevand. Og dermed vokser risikoen markant for, at den livsfarlige tarmsygdom kan sprede sig. Lad os lige prøve at se nærmere på, hvor det her sker. Vi er altså på den arabiske halvø syd for Saudi-Arabien i Yemens vigtige havneby Hodeida. Vandværket, som ligger her et stykke uden for byen, leverer næsten alt drikkevandet til byens lille halve million indbyggere, men det er altså nu blevet ødelagt af bomber. Mange er derfor henvist til at få vand fra de tankvogne, der kører ud til beboelsesområder. Uden rent drikkevand, så vokser risikoen for kolera, en meget smitsom tarmsygdom, der kan give voldsom diarré og så stort væsketab, at man dør. FN frygter, at det nu kan ske på samme måde som for halvandet år siden, hvor 2.000 mennesker mistede livet. Forskellen er bare, at endnu flere er i fare denne gang. God aften, Puk Damsgaard. Nu hører vi om risiko for en ny koleraepidemi i Yemen. Men kan du ikke lige give os et billede af den humanitære situation i landet? Jo, Yemen befinder sig i, hvad man kan karakterisere som en treenighed af kriser, der hele tiden spiller ind i hinanden og tilsammen skaber en katastrofe. Der er den økonomiske krise, som også var der før krigen. Yemen er Mellemøstens og en af verdens fattigste lande. Så er der krigen og konflikten, hvor den saudiledede koalition gang på gang bliver ved med at bombe den i forvejen meget, meget sparsom infrastruktur. Nu taler du om et vandværk forleden. I aften er et fiskemarked og et hospital blevet ramt. Og så har man så oven i det den humanitære krise, hvor du ser mange tilfælde af underernæring, fejlernæring, boligforholdene, de steder, hvor flygtningene bor, som er flygtet fra de her områder, er ganske forfærdelige. Og det betyder altså, at du har en situation, hvor i sporet af krigen, der rejser sygdomme som kolera, som man godt kan bekæmpe, men som i et sted som Yemen bliver en dræber. Og hvorfor kommer der ikke noget nødhjælp frem til en befolkning, der er så hårdt ramt? Der kommer nødhjælp ind. Det gør der jo i den her havneby Hodeida, som er den livsvigtige nerve, men som nu er blevet omdrejningspunkt for en offensiv. Men der er flaskehals, og der er bureaukrati. Der er krigens parter, som gør det besværligt, og de organisationer, jeg taler med, de fortæller også om den meget, meget svære adgang, de har. Så du vil finde mange mennesker i Yemen, som har brug for hjælp, men hvor hjælpen simpelthen ikke når ud, uanset hvor meget man anstrenger sig. Puk, vi to taler videre lige om et øjeblik, men lad os først lige få et overblik over den her konflikt, der altså har hærget landet i over 3 år og skabt det, der bliver kaldt verdens værste humanitære krise lige nu. Det er en lidt kompliceret situation, for det er jo egentlig en borgerkrig mellem regeringsstyrker og oprørere i Yemen. Men det er i høj grad Mellemøstens supermagter, Saudi-Arabien og Iran, der trækker i trådene. Prøv at se med på kortet her. De røde områder, de er styret af regeringshæren. Den får støtte fra det sunnimuslimske naboland, Saudi-Arabien. De blå områder her, det har Houthi-oprørerne kontrol med, men de får støtte fra det shia-muslimske Iran. I slutningen af 2014, der gjorde Houthierne oprør mod styret, og de indtog blandt andet hovedstaden. Men så fik regeringsstyret altså hjælp fra Saudi-Arabien og en række andre lande, og gik til modangreb, og siden har krigen så hærget hele landet. Puk Damsgaard, er der nogen udsigt til, at der bliver fred i Yemen? For faktisk lidt over en halv time siden kom der en melding fra FN's særlige udsendte i Yemen, som kalder til de første forhandlinger i Genève den 6. september. Og det er selvfølgelig et positivt skridt, men det er en kæmpe opgave, for som du selv siger, så rækker den her krig ud over Yemen til Saudi-Arabien, Iran, men så sandelig også til vores egne vestlige lande. Amerikanerne er blandt andet meget ind over den saudiledede koalition. Det er amerikanske bomber, som nogle yemenitter bliver ramt af. Iran er også ind over det her. Så derfor så vil det være det er i hvert fald en begyndelse, og noget af det, som selvfølgelig man forsøger, det er at forhindre en eskalering i havnebyen Hodeida ved muligvis ved at overdrage havnen fra Houthi-oprørerne til FN. Om man kan blive enige om det ved vi ikke, men i hvert fald er der nu en lille bitte